min elsker. Du ser nu. Og jeg hedder Kurt. Hvor Kurt. Jeg vil have hende. Hvor fin er. Ja, hun vil. Skat. Den. Ja. Jeg kan lide at køre på cykel, fordi jeg cykler. Hun kan lide at være sej, for hun ligner mig. Og jeg vil have din krop i nat, skat. Du er så vild. Okay, godt så. Kan det gå? Kan det gå? Kan ikke det der mere? Kan det ikke? Vil ikke mere, mand. Vil ikke! Vil ikke! Det har spist dig ikke. Ej, det bliver det godt. Kan det ikke om min cola. Okay. Det er fedt for mig.